Nu. Hej storesøster. Hej søster. Vi savner dig Savner dig. rigtig meget. Ikke mig. Nu vil jeg synge nogle sange for dig. Ja. Så vil jeg synge Lille Peter Edderkop. Lille Peter Edderkop. Danse duk. Med der følge dem. Kavalie så. Hakker danse. Bukser vi ikke skjule på. Både duer til hende fine hunde. Danse dukke mi. Ej, hvor det var god. Og så bare, hvad hedder den? Brug brille. Balle, lukkebælle, lille bælle, lukkebælle. Med Peter, lille Peter. Så lille Peter Edderkop. Lille Peter Edderkop. Kravle op ad muren, så kom en hegne og gulde ned. Så kom solen og tøjer Peter. Lille Peter Edderkop. Kravle op ad muren. Og så kan vi sige, hvad er Skotsens far, han gik en tur. Godne fejl, gik en tur, godt det fejl. Gik en tur, godt. Jeg gik en tur. Vi savner dig, storesøster. Sådan der, søster. Hej, hej. Altså, kom lige lidt. Jeg siger det. Vil du sige hej til storesøster? Kan du sige hej, Lea? Hej. Lea, kan du sige hej? Kan du sige hej, skat? Jeg kan løbe en tur. Hej. Kan du sige hej? Hej. Kan du sige hej? Så stopper vi her.